Bror, altså sådan, din mor, hun er fucking, knæbeskytter på, når hun kører på hendes, rollator. Rollator, min mor, hun bruger sgu ikke rollator, min ven, søde ven. Hun gør. Nej, det gør hun sgu ikke. På alt, hun gør. Det gør hun sgu ikke, da. Jo, din mor, der var sådan en fed, klam, slidt luder. Ja, bror, man prøver i det mindste, min mor ikke så tyk, at halvdelen af hendes krop er i en anden tidszone, vel? I en anden tid. Bror, din mor, hun er så fed, at hun danner en helt ny planet, bror. Ja, bror, man, altså prøv lige at... Så snakker jeg lige med Sammy, bror, er helt færdig. Nå, jamen, i det mindste er min mors blodtype ikke Nutella. Fordi hun, altså... Bror, din mors, altså din mors sved har den samme konsistens som smørfede dyr. Jalla. Haha. Jalla. Ja, bror, men din mor, hun sælger sig selv billigere end fucking Coney Big Bar i Fakta, mand. Bro, du er fucking ægel skandal for samfundet, man. Du har ingen forståelse for samfundet. Plus din mor er fed fucking bistandsbund. Ja, bror, man, altså, prøv at hente din mor, så kan vi, og så skal jeg nok sende min mor, så kan vi se, hvem der er på bistand. Bror, men din mor, hun sidder og fucking stikker kokain og alt muligt ind i sig selv. Er det ikke din mor, der flexer, hendes brors leasede BMW? BMW, vi har sgu ikke en BMW, desværre, min ven. Hej, leasede Mercedes, eller hvad? Nej, det har vi sgu ikke. Vi har faktisk en købt dem med Mercedes AMG, så. Det har jeg ikke. Jo, det har vi. Bare er du med sådan eller hvad? Fordi din mor er på kontanthjælp. Nej. Nej, godt, så bare din kæft. Så der er jo en forskel mellem mig og din mor. Ja, det er der. Min mor har succes, din mor, hun har ikke succes. Nej, din mor snakker arabisk, så min mor snakker dansk. Ja, Samme pakker. Ja, jeg er ikke pakker, så. Det ved jeg ikke. Jeg er sgu fuld dansk, så fint. Du er fandme ikke fuld dansk. Så lige så du skriver bare din kæft. Bror, hvis alle ord for fucking uattraktive var fucking konsolideret til et ord, bror, det kunne ikke engang sammenlignes med dit ansigt. Din mor er bare en slidt havneluder. Ja, hvor man i det mindste er ikke født af en lyder, så bare luk røven. Er du ikke? Bro, jo, Nej, du det er jeg sgu ikke. Nå, okay, du er født af en arabisk luder, så... Okay, nu er jeg med. Ja, okay, bare din kæft. Tænkte jeg nok lidt. Jeg er fuld dansk, min ven, så... Ja. I modsætning til dig. Fucking gokkesok. Jeg hørte ikke, hvad han sagde. Okay. Og hvad vil han gøre? Ja, jeg kunne komme og trampe dig i hovedet. Ja. Ja, bror, men du er ikke en dag over 13, jo. Ja, bare kom. Bare kom. Kan du lade snakke dansk, eller hvad? Jeg snakker også dansk. Kan du mærke det? Der så kalder mig araber og alt muligt, så bare din kæft. Ja, bare kom. Bare kom, jeg svarer mig, Luca, vi kommer jo og boller dit hus. Vi lægger rum og lys op i røven på din mor, og munker hende med det. Nu når I kommer og boller mit hus, jeg boller din mor imens. Ja, bror, hvad kalder man din far? Holy shit, altså, så din kæft. Hvad kalder man din mor, men holy luder? Det giver jo bare overhovedet ikke mening, det der, men det er fint. Jeg er glad. Du har lige sat dig dig selv jo, fordi din mor er fed luder fra havnen. Din mor, hun giver heller ikke så meget mening. Altså, den eneste mening, hun har, det er fucking sælge sig selv. Ja, bror, men altså, din mor, hun har ikke succes, så din kæft. Din mor har kun succes af at sælge sig selv for fucking 3 kroner nede på havnen, så bare luk røven jo. Hun sætter og giver gratis røvhul og gratis fisse til alle mænd. Bror, din mors røvhul, det er udvidet. Hun kan godt lide den røvhul. Ja, bror, men din mors røvhul, det er lige så udvidet som hendes mund jo. Så bare din kæft. Bror, din mors røvhul, det er endnu mere udvidet end det. Du ved bare ikke, hvor fucking ja, bror, men din mor, hun har nærmest ikke engang fisse. Det er jo rent indvold, der hænger ud af. Altså, bror, jeg kan lige sende... Jeg har hørt alle arabere, de er fucking indavlede. Du er fucking indavlet, bror. Okay, men jeg er ikke araber, så det er fint. Der er noget helt galt med dig, bro. Der er noget helt galt med dig. Ja, så er der også noget galt med dig jo.
Ej, ikke rigtigt, for jeg er ikke araber ligesom dig. Nej, det er fint, jeg er heller ikke araber, så bare din kæft. Hallo bro, i det mindste er det ikke mig. I det mindste er det her ikke mig. I det mindste er det her ikke mig. Hvor skal jeg mig? Har jeg en fed luder? Ja, men godt du kender det er din mor også, så bare din kæft. Du skal lade være med at sidde og disse din mor nu, når du siger, at du er en fed luder. Min mor, jeg svør du ikke, du tabte jo. Det er sikkert din mors klamrøv, 2 sekunder. Altså, det er jo godt, du har meget potentiale til at blive sådan en fed luder, ligesom din mor.